Hej, det er Victoria fra Happy Faces. I dag skal vi fokusere på noget rigtig sjovt og populært blandt børn. Vi skal nemlig lære at male en smuk enhjørning. Og det bedste er, at det både er nemt og hurtigt. Så find din ansigtsmaling frem og lad os komme i gang. Jeg starter med at lave regnbuebaggrunden. Her i videoen bruger jeg en sommerfuglsvamp, også kaldt petal sponge, men du kan også sagtens bruge en anden svamp. Jeg har loadet alle farver fra splitcaken på svampen, og nu påfører jeg alle farver på huden ved at dubbe svampen flere gange på huden, indtil jeg synes det dækker nok. Jeg drejer svampen lidt, så at formen bliver halvrund. Til sidst tilføjer jeg fint kosmetisk glimmer på den stadigvæk let fugtige ansigtsmaling. Til at lave enhjørning i hornet bruger jeg en stencil og en minisvamp. Med den ene hånd holder jeg stencilen på plads, og med den anden hånd dubber jeg flere gange hvid maling på huden. Til at lave enhjørningsører bruger jeg en lille splitcake og en stor skruepensel. Enhjørningsører skal hverken være for store eller for små. Prøv at lave den cirka halvt så stor som enhjørning af hornet. Nu bruger jeg en blomsterpensel for at tilføje nogle fine blomster til vores enhjørning. Som det allersidste tilføjer jeg nogle streger ind i enhjørningsører for at få dem til at se mere realistiske ud. Og det var det. Du har nu lavet en smuk og hurtig enhjørning.